Vi kører tilbage til Aarhus, der trods finanskrise bygger på livet løs. Fra byens nye vartegn, Your Rainbow Panorama på toppen af Kunstmuseet Aros, har man et godt udsyn over byens mange kraner, der er i fuld gang med at bygge både boliger og erhverv. Vi starter jo her på toppen af Aarhus, endda ovenpå et parkasum. Sådan er det jo, når naturen ikke har skabt en højere. Her har du solgt en penthouse-lejlighed, der ligger nedenunder. Hvor lang tid har det taget? Jamen fra projektet det stod færdigt, der tog det 5 dage. Og forinden der har han været udbudt på projektstadiet i små 5 måneder. Er der givet afslag? Det er jo blevet så moderne. Nej, den er handlet til prisen, men der er dog blevet givet en brugsret til en parkeringsplads i kælderen. Og hvad udgør det af værdi? Det udgør små 100.000. Og skalaen fra 1 til 5 med den her placering, eller grunden nede under os, hvad er vi så i år? Som området er lige nu, der ligger vi på en 3,5. Hvorfor ikke højere? Jamen, området det er en god udvikling, har der kommer meget nybyggeri, og de rekreative områder de udvikler sig, så vi forventer, at vi kommer op på en 4. Men 3,5 nu? Ja. Ejendommen, som lejligheden ligger i, er opført år 2011. Lejlighedens boligareal er på 100 kvadratmeter, og så har man en tagterrasse på 35 kvadratmeter. De årlige fællesudgifter beløber sig til 13.415 kroner. Velkommen her til et område, man kalder Åhusene. Det er Åhusene, det ligger her. Der er bygget. Og det er åen. Ja, ej, du er så skarp. Ligger her ved åen, der er bygget 4 blokke, og der kommer yderligere 5, så 9 blokke i alt. Ja, hvor mange lejligheder? Ja, lige, jeg tror det er 432 alt i alt. Det er også lidt. Der er 48, der er 48 i hver blok, hvis det er det, der Nej, det er jo bare mange lejligheder i alt, kan man sige, ikke? Her bliver der også gjort en hel masse mere færdig. Man laver store terrasser, der bliver lavet en kajakklub, der bliver bygget en lille bro over Aarhus Å. Og hvis du har lyst til en kold med en smådyr fadøl inde ved åen, inde midt i centrum, så kan du hoppe i din kajak eller kano og så padle ind. Nå, okay. Padler man i en kajak? Ja, det gør man også, ikke? Jo. Man gør i hvert fald i en kano. Ja. Og der er ingen promillegrænse, så det er bare et. Det kunne blive farligt, jo. Ja. Jeg skal jo hjem igen. Men et område under udvikling. Ja. Men lov mig, det er stueetagen, vi skal ind i, ikke? Hvorfor? Jeg er ikke god til højde. Nej, du skal helt op. Ej, tak. Cirka 50 meters højde. Og lejligheden, vi skal op og se, den består af en stue i overforbindelse med køkkenet, så er der 2 badeværelser og 2 værelser. Okay. Kom ind. Og det her, det er jo nøglen. Det er smart. Det er nøglen, og det er også den, der passer ned i elevatoren. Yes, det er en A-nøgle, kan man nærmest sige. Det er sådan en chip. Ja. Kom du bare ind. Det er da meget smart. Du er velkommen. Tak. Det er lidt smart. Tak. Entréen og Inge. Må jeg gå på badeværelset? Du kan gå på det ene af badeværelserne. Det er også lidt specielt, at man på 100 kvadratmeter, du nævner, man har 2 badeværelser. Elementet der er tegnet af arkitekten Henning Gunnits' tegnestue, en lokal arkitekt, som har tegnet hele byggeriet. Ja. Så byggeriet er født med inventar, altså køkken og bad, som er unikt. Okay. Det er da meget sjovt, det har jeg også set nede i Vejle engang, det der hedder Bølgen. Ja, det er klart. Hvor det så Men med de 2 badeværelser, så, man sige, så har man også mulighed for at lave lidt dele, og man kan sige, hvis der er nogen. Men det er da jo lidt specielt, du på de kvadratmeter har 2 badeværelser. Ja, men det er også Det er rigtigt. en flot delelejlighed til studerende, vil jeg sige. Men det er rigtigt, der er mange flot studerende. dele, men det bliver da trods alt billigere, når man er 2 og må betale. Men det er ikke de forældre, du køber, vi sælger jo Nej, men Det er ikke sådan forældre nogle køber forældre, ikke. jeg har haft. Og så lejer datteren eller sønnen, så lejer de jo værelse ud. Jo, men stadigvæk, altså det er jo... Skatfri. Ja, lige præcis. Ja. Vi skal videre. Ind i køkkenalrummet, stuen. Det er dejligt. Det var da, ja. Det må man sige. Flere plan lige frem også. Ja, trappen, den går op til tagterrassen. Den kommer vi op senere. Og det er en tagterrasse, okay. Gå I ned i køkkenet med korhjem, bordplade og hvidevarer fra Siemens. Fantastisk. Og så har vi jo selvfølgelig udsigten ud over Aarhus. Ja. Og den vej forbliver det så uforandret. De nye bygninger kommer på den anden Du side. får ingen blok op her. Nej, de ligger på den anden side. Prismet, der ligger lige ud for os. Og så den gamle by lige om bagved, eller hvad? Ja, den ligger der også. Ja. Okay. Ja, det tager ikke mange minutter ind til City herfra. Der er 1200 meter ind til centrum. Ja. Det kan godt tage noget tid i en brænder, din kajak. Gulvet er et trægulv, og så har det fået sådan noget hvidpigmenteret olie. Det synes jeg egentlig er meget pænt. Ja. Har det for olie? Jeg synes mere, det ligner sådan noget mat lak. Jeg tror også, at Ved du du hvad? får Nej. overbevist mig om, at det ikke... Undskyld, det er mat lakeret. Det er rigtigt. Så holder det også bedre. Ja, det gør den nemlig. Men det synes det er pænt også i forhold til mange af de projekter. Jeg er skarp til gulve. De mange projektlejligheder, hvor du har de der parketgulve, ikke fordi der er noget forkert i dem, men jeg synes det her det er noget lidt andet at bruge. Ja. Men det er det også, men olien den kræver også meget mere vedligeholdelse.
Jeg må sige, dem her, de holder ufattelig lang tid. Hun bor også pænt. Det er virkelig lækkert. Hun bor der rigtig pænt. Ja, rigtig pænt. Der bor en pige her. Ja, det må man sige. Eller kvinde, hvad hedder det? Hvad siger man? Pige. Pige. Ja, det vil man nok sige. Er der ikke noget med, de hedder piger, så bliver det til kvinder, så bliver det til piger igen senere? Det har jeg, synes jeg har hørt noget omkring. Et lille værelse. Ej, og du har altan ud til Og du har altaner. sider. Ja, til 2 sider. Og der er i alt 17 kvadratmeter. 8,5 og 8,5. Okay. Og så er de 35 ovenpå. Så det er klart. 52 i alt. Det er godt, vi ikke skal derud. Ej, du slipper ikke for at komme over på tagterrassen. Ej, det er altså Så må du holde dig godt ind. det her. Det vil sige, du har jo udsigt hele vejen rundt indenfra næsten, eller Ja. mange steder rundt i byen, ikke? ja. Både den udsigt og en anden udsigt her. Og du, når du har, ja, det har du selvfølgelig op oven på taget. Sol. Jo, det er klart. Altid, ja. Nu skal vi herover. Et lidt større værelse, soveværelset. Også med en god altan. Ja, Og nu udsigt mod, cirka vest. Det er ude mod Aarhus Vest, Ja. hvor blokkene ligger ude. Det er super med udgang i alle rummene. Ja. Det er da noget overraskende, at hvis 2/3 af de salg, der har været til forældrekøb, det der... Ja, enten studerende med penge, eller forældrene. Ja, okay, ja. Ja. Det er da lidt Har det, overraskende. ja, det kan vel også skræmme nogen væk. Andre købere. Nå, du tænker på, at de fester lidt for meget, eller? Ja. Nå, ja. Nå, men det tiltaler der meget. Det tiltaler der meget yngre mennesker, ikke? Ja. Altså, Altså, Men lejlighed, stadigvæk. den største lejlighed er jo også kun 112 kvadratmeter, rigtigt. så det er jo ikke store familier, der bor her. eller Nej, men man børnefamilier. kunne godt forestille sig, at et ægtepar, hvor børnene er flyttet hjemmefra, Ja, det er som så rigtigt, vælger det er at købe, rigtigt, ikke? Og hvis der så er fuldt af studerende, så er det måske ikke lige det her, man Men det er vælger ordentlige at- studerende. Ja. Studerer teologi alle sammen. Det største badeværelse Yes. med samme elementer, og så har man lige gemt tørretumbler og Det er vaskemaskine. gemt herinde bagved. Det er derinde bagved. Men det også holder jo en flot stilen detalje. fra resten. Jamen, det er faktisk lidt fantastisk. Det her det er jo et helt lille hus. Ja. Man kan komme ud, og man kan... Jeg kan godt lide, når man er ude og se, Ja, når, at de så kører den samme stil igen. Altså nu har man de her elementer, som er specielt Ja, til det her, ikke? det passer. Skabene er de samme som ude i køkkenet, og... Altså det hele, der er en rød tråd igennem det hele, det synes jeg er meget fedt. Er I med? I er med. Ja. I er med. Hold nu kæft. 35 kvadratmeter tagterrasse i Aarhus by. Hold da op. Med hængekøje og det hele. Ja, Det får man ikke ret meget bedre. ej, jeg vil også sige, kom hjem efter en lang, hård dag med studierne. På skolen. Og så kom her. Med udekøkken og... Ja, Det er fedt. Det er rigtig udkøkkenet fedt. fuldt med. Det er fandme fedt. Det er sgu i orden. Og så kigger vi ud over, I kan se domkirken derinde. Og lidt til højre for, der står sådan en rød kran, der kan I se Aarhus Kunstmuseum Ja, ja. med den regnbuen rundt. Islandske. Ja, lige præcis. Var det ikke en islæng, der stod bag den? Jo, hvad hedder han? Eliasson, ikke? Det er den vej nede i havnen ligger, ikke? Jo. Og det er også meget de byggeri nede på havnen, det er så de krane, Ja. vi kan se mig. Der bliver stadigvæk bygget en del i Aarhus. ikke? Ja, jamen det går Nye godt i lejligheder. Aarhus. Det kører. Ja, tak. Et stykke penthouse-lejlighed, 100 kvadratmeter, 35 kvadratmeter. Heroppe solgt til prisen, men med lov til at bruge en p-plads i kælderen. Værdi ca. 100.000. Skala 3,5 i Aarhus. Hvad har penthouse-lejligheden kostet? Og Claus, så er vi på lejligheder. Ja, det er Vores dejligt. foretrukne. Vi har jo mange af sådanne projekter i Svendborg. Ja, det kunne jeg forestille Vi har ikke engang et hus, der er så mig. højt. Det kunne jeg forestille mig. Hvis vi prøver, hvilket man heller ikke kan, vi kan prøve at se bort fra den her første omgang. Og bare for sjov skyld siger, og det er igen uden den Ja, her, siger 30.000. Så er vi i 3.240.000. Det synes jeg lyder voldsomt. Jeg tror faktisk, vi er over 4. Nå. Det tror jeg, vi er. Alle på nær dig vil gerne bo på toppen. Ja, det... Du vil gerne købe stue. Jeg vil gerne have det sikringsrum i kælderen. Hvor meget tæller den her tagterrasse? Mange 100.000 er vi oppe i. Det hænder ikke. Det er mange. Ja. Jeg siger Men vi skal 35.000. heller ikke op i 40.000 per meteren for en skala 3,5 i Aarhus, skal vi det? Altså for selve lejligheden. Rammer vi samlet på 3,5? Ja, det var faktisk det, jeg måske sådan lige... Men du synes, det er for højt? Altså, jeg vil ikke højere op end 3,5. Altså, er det ikke bare fedt? Er det ikke fedt at tage Jo, nogen med det er hjem og sige, rigtigt. hej, skal vi ikke sidde ude på min terrasse og drikke noget hvidvin? Vil du med hjem og se min frimærkssamling ude på min terrasse? Kig ud over Aarhus. Altså, har den ikke bare været ude til 3.495.000? 108 kvadratmeter.
tagterrasse. Vi tager den lige igen. Vi siger 38 per kvadratmeter. Det er Så 3,8. Og så skal vi give et eller andet for det herude. Ja, de er ikke 3,4 har de ikke gjort. Det Nej, er 3,295 eller 3,495. Og vi Og siger, det er 3.495.000. Øst siger 3.495.000 Yes. kroner. ja, det gør vi. Det gør vi. Vi har sagt, Vi går ned Ja, med glans. ja, det gør vi. 4.300.000. det gør vi. Vest siger 4.300.000 kroner. Ja. Så skulle vi have sat pris på Penthouse-lejligheden her i Aarhus. Og hvad var den solgt for? Smiler. Vest, I mente 4.300.000 kroner. Øst, Hold da op. 3.495.000 kroner. Den er solgt for 4 millioner kroner lige ud. Vest, I er 300.000 kroner for prisen, og Øst, I er 550.000 kroner. De lægger på hver side. Tillykke.